Så er det IBR-tid igen. Og i dag, så bliver en af tingene, at jeg skal prøve at se, om jeg kan lave sådan en ny pakning til den fætter der. Og nu har jeg stadigvæk stumperne af den gamle til at ligge her. Og på en måde, så tror jeg måske, at den her godt kunne være sådan en eller anden korkpakning eller sådan noget. Jeg synes, den er lidt svær at identificere, hvad det er lavet af. Nu kunne der være sådan lidt forskellige muligheder med, hvad man kunne lave sådan en ny pakning ud af, eller hvordan man kunne gøre det, fordi man kan sige, at det allernemmeste, det ville være at tage sådan noget flydende pakning, og så smøre det på. Men jeg er ikke sådan helt vildt tilhænger af det der flydende pakning, når det sådan er nogle lidt små steder som det her, og man har de der små bolde og sådan noget, der sidder inde i der. En anden ting, man kunne gøre, det var, at man kunne finde sig sådan noget tyndt plastik noget, eller et eller andet. Eller for eksempel en gammel cykelslange. Jeg har faktisk været sådan heldig et par gange sådan midlertidig lige at kunne lave en pakning ud af sådan en cykelslange. Der er blandt andet en pakning til en vandlås ind til vores badeværelse, fordi den gamle sag, der gik fuldstændig i. Så fandt jeg lige en gammel cykelslange, så klippede jeg lige sådan en, og så kunne jeg lige på med den indtil at det så blev tid til, at jeg kunne komme afsted og få købt nogle nye. Men nu vil jeg så gør det på, hvad jeg synes er den rigtige måde. Man kan sige, den helt rigtige måde ville være at købe en ny pakning. Og måske når hvis jeg begyndte at kigge efter, hvad sådan en ny pakning den kostede, og sådan noget, så kunne man måske finde ud af, hvad nogen lavede af. Men nu har jeg så fundet mig sådan noget pakningspap, som jeg havde en lille bitte stump af til at lægge. Og det her til at lægge hernede på mit bord. Godt nok er det sådan rimelig tykt i det. Nu har jeg ikke lige prøvet at måle, hvor tykt det er. Jeg ville godt have haft noget, der var lidt tyndere, men den her bitte stump her er så det eneste, jeg har. Og jeg prøvede faktisk at efterlyse ud på vores arbejde den anden dag. Har vi så noget til at lægge? Fordi så kunne man godt lige låne sådan en lille stump, bare sådan en lille pakken der. Men det har vi ikke. Så nu skal jeg så prøve at se, om jeg kan få krøllet sådan en ny pakken ud af det der. Og lige det, som jeg ser, måske er det sværeste, det er, at der ikke er ret meget plads imellem den der bold og så den kant, vi har ved hullet herinde. Det er så dem, der lykkes for mig, men nu vil jeg prøve ved hjælp af nogle trick, jeg har prøvet før. Og så simpelthen ikke kan lykkes for mig at lave sådan en pakning der. Og man kan sige, noget af det her, der vil gøre livet lidt nemmere for mig, ville være, hvis jeg havde sådan et huggepipesæt. Det er sådan et værktøj, der i bund og grund ligner lidt et rør, som er slippet meget spids på enden. Og så på den anden ende, så kan man så slå på den med en hammer, og så tegner man så op, hvor sin pakken skal være, hvor hullet skal være, så sætter man sådan en over på, så tager man en, lægger man dem så på et rimelig stabilt underlag, helst et stykke træ eller fiberplade eller noget, og så knalder man den en med en hammer, og så skærer den lige sådan nogle rundeller derud. Det er skidesmart! Men sådan har jeg bare ikke lige. Jeg kunne godt have lånt en nu på mit arbejde, men nu har jeg så ikke været ude på hovedkvarteret i dag, så det var ikke muligt. Så nu vil jeg prøve den sådan på den lavteknologiske måde at lave sådan en pakken der. Og det har lykkedes for mig før. Og faktisk det eneste, jeg skal bruge, det er en boremaskine og en blyant eller en kuglepen eller noget. Og en standekniv. Yes. Nu har jeg så fået lagt min fætter her oven på det der pakningspap i sådan, hvad jeg tror er en passende afstand for enden af det der fis der. Og det, som jeg så nu vil gøre, det er, at jeg vil bore et hul her og et hul her, hvor de to bolde skal sidde i, allerførst som udgangspunktet. Og nu har jeg så fundet ud af, at de der huller i den der plade, der er 5,5 mm. Så nu har jeg så fundet mig et 5,5 mm bord. Og nu er jeg så spændt på at se, om jeg kan styre det her, så det ikke hopper og danser over det hele. Men det tror jeg ikke, det er så svært. Og igen, så er det fint med sådan en gammel dør, fordi så kan man bare bore ned i bordet, lige så tås man har lyst til. Og nu har jeg så fundet mig sådan en halv lille spidtus. Nu vil jeg så prøve at se, om jeg kan komme til at tegne bare noget af den her cirkel rundt herinde. Sådan jeg bare har lidt at køre efter her.
Nu er det selvfølgelig træls, den der plade, der den i vejen der. Det er ikke nemt, det her. Men det er der heller ikke nogen, der har lovet mig. Nu har jeg i hvert fald lidt at gå efter her. Nu har jeg så målt hullet i min plade her, og fundet ud af, at den var sådan cirka 25 mm i diameter. Og så har jeg igen rodet rundt i noget af mit lort, og fundet sådan en spændskive her. Eller skærmskive, eller hvad den hedder, sådan fedt. Og den er sådan lige tæt på at være 25 mm. Så er det selvfølgelig rimelig nemt at lægge den der. Og så prøve at se, om man ikke får til at lægge sådan nogenlunde her, og så tegne rundt omkring den, og så skal man så bare huske, at man sådan næsten skal holde sig inden for stregen, når man nu skal gøre resten af det her. Nu har jeg igen sådan for sikkerhedens skyld lige taget sådan et kontroltjek med min plade her, og fundet ud af, at jeg faktisk skal skære lige, hvis jeg ellers lige kan finde det ikke rigtigt, og zoome mig til den. Jeg skal skære sådan lige i kanten her, så burde det passe af stregen her. Og eftersom det her det er sådan noget tykt pakningspap, så er det svært at skære sådan rundt i det. Så det jeg vil gøre, det er, at jeg vil tage min stanekniv, som jeg nu lige har knækket spidsen af, så den er helt skarp her. Det jeg så vil gøre, det er, at herinde for stregen, så vil jeg gøre sådan her. Lave sådan nogle små hakker ned hele vejen rundt, fordi så på et tidspunkt, så har jeg faktisk skåret sådan hele vejen rundt, hvilket man måske kan se her, så hvis vi kan fange den ud, der kan man se det, at det er næsten ved at være igennem der. Nu har jeg så stået og mukket med min kniv hele vejen rundt, og hvis jeg vender den om på bagsiden her, så kan man se, nu er det kommet til at se sådan her ud. Selvfølgelig bliver det ikke helt perfekt det her, men det er bedre end ingenting. Og nu vil jeg så prøve at se, om jeg kan være heldig. Sådan lige stille og roligt. Og trække den her ud. Which. Nu vil jeg så lige prøve at se, om jeg kan få de her kanter her, eller kanten rundt her, til at se lidt pænere ud. Ved at tage min kniv. Og så lige prøve at skære rundt her ind i kanten. Nu mangler jeg jo at man kan sige, få tegnet omridset af huset her, eller flangen her. Og nu vil jeg prøve et trick, som der er nogen, der siger er smart. Jeg har så selv prøvet det på et tidspunkt, men det virker ikke sådan helt vildt godt. Fordi nu har jeg smurt olie på den her flange her. Nu vil jeg så prøve sådan lige så stille og roligt at tage det her stykke pap, som jeg nu har klippet et par hjørner her, så den kan være derinde. Og så lige holde den op imod. For at se, om jeg kan få sådan en fin aftegning heromme på bagsiden af den. Jeg er så spændt på at se, om det lykkes der, fordi nu skal man også være sådan rimelig rolig her. Og så er det også det, der kommer ind på, om man kan få det der olie der til. Ligesom lige at lave sådan en fin kant rundt. Og så stadigvæk holde den på det samme sted her. Jeg er så spændt på at se, om det synes, når jeg tager den her væk. Det virker ikke sådan helt vildt godt. Måske skulle der lidt mere olie på det op for oven. Nu kan man sige, nu fandt jeg lige ud af igen, at nogle gode råd er ikke særlig gode. Så derfor så gør jeg noget andet. Fordi nu har jeg nemlig taget den der stump og tilbage den gamle pakning. Og så lagt den ovenpå her. Så sådan nogenlunde prøve at tegne op, hvordan den sådan sikkert skulle være. Og på en måde så kan man sige, det er sådan set også ligegyldigt, hvordan den ser ud, fordi der er ikke nogen, der kan se det inde bagefter, hvordan er det, den der pakken ser ud. Men det kunne lige være sjovt at få den til at se sådan næsten fin ud. Og det jeg så nu vil gøre, det er, at jeg vil tage min saks, og så klippe sådan lidt hakker, histe pist rundt omkring, og så prøve på at få det der bare til at se sådan nogenlunde fint ud. Og hvis der er nogen, der tænker på, hey, det der med at lave sig en pakning der, det kunne jeg faktisk godt selv finde på at gøre. Og så måske ikke lige ved, hvor man kan skaffe sådan noget skrammel henne.
Så hvis det bare er sådan et lille bitte stykke, man skal bruge til sådan noget som det, som jeg har råd med lige nu, så hvis nu man fiser forbi sit lokale autoværksted, eller maskinværksted, eller landbrugssmed, eller et eller andet, så skulle der nok måske være en chance for, at de har sådan nogle stumper liggende. Sådan, så fik jeg lavet bare en ny, næsten fin pakning. Og nu skal jeg sætte den så på igen, men lige inden jeg skal have gjort det, så skal jeg lige huske at sætte den der på. Og nu ville jeg jo meget gerne lige have skiftet den der lille pakning, som sidder på den her skruefætter, som holder den. Og nu for et stykke tid siden, der købte jeg mig sådan et vældig sortiment med pakninger i. Men desværre. Så dem, som jeg troede, det passede, der er den største, der lige er der. De er lige nøjagtigt for små, og næste størrelse er alt for store. Så nu bliver vi nødt til at bruge den gamle igen. Og en anden ting, som jeg lige kan fortælle, det er, nu vil jeg så ikke gøre det, fordi jeg tror, det virker, nemlig en ting, som man kan teste herinde. Inden man sætter den der på, nu hvis man vil teste om den der nål, som jeg fortalte om i den sidste del, om det virker. Så nu hvis man ved hjælp af to hænder står og holder den her af, fylder noget benzin ned i tanken, en bitte chat måske, og så hvis man så slipper den her igen, så skulle der så gerne komme benzin ud herinde. Nu gider jeg ikke tjekke det, fordi at, jeg er rimelig sikker på, at det virker. Men nu skal jeg lige have den der proppet på. Jeg er kommet til det her sjove øjeblik, hvor jeg skal have den her plade på. Og nu har jeg så puttet boltene igennem pakken, som så sidder her. Og nu skal jeg så se, om jeg kan styre flere ting på samme tid, fordi at den her lille bitte slange skal jeg have ind på det rør, som sidder herinde bagved. Samtidig med, at jeg skal prøve at se, om jeg kan fylde det her ind. Og nu har jeg så sådan gjort min bagplade her sådan rimelig ren bagpå. Og nu er det så ikke sikkert, at I kan se noget for mine fingre og alt muligt, men det er sådan set også ligegyldigt, tror jeg, fordi at det, som jeg synes, der er smart i, fordi der er bolde igennem her, så man kan holde pakken, det er, at så er det meget nemmere at ramme det her, fordi bolde her er heldigvis også så lange, så man kan, hvis man holder pladen sådan lidt på skrå, så kan man faktisk godt se hullerne derinde bagved. Og nu skal jeg så se, om jeg kan være heldig at få dem her til at tage bare lige lidt ved her, så det kommer til at sidde godt. Det var det der. Og nu skal jeg så se, om jeg ikke kan få den sidste bold med herover i hjørnet her, sådan at jeg har dem alle sammen på plads her. Det er også en god ting at huske, det er, hvis man har en eller anden ting, hvor man måske har 5 eller 7 eller 8 bolde, som skal sættes i, så sæt alle boldene i, inden man begynder at spænde noget af det, fordi at ellers så får man nogle gange sådan en træls oplevelse med, at når man så kommer til bold nummer 5 eller sådan noget ud af 7 eller måske nummer 6, så af en eller anden tossegrund, så passer hullerne ikke, hvis, i hvert fald hvis det ikke er lavet sådan helt vildt nøjagtigt. Og nu er det jo sådan ved at være meget tæt på, at det her igen sidder som det skal. Og nu kan jeg så også bare håbe på, at det der, det er tæt. Nu mangler jeg en ting, som skulle sidde der, nemlig det der meget trist udseende luftfilter. Og jeg bliver nødt til at gøre et eller andet, fordi at sådan som det her filter ser ud, så kunne du godt måske være en chance for, at motoren ikke vil køre ordentligt, når det er så lukket til med alt muligt skarmen. Fordi at så kan man jo forestille sig, at når det der filter, det er så tilgroet med skidt og snask, at så kan motoren ikke få luft, og så kunne det gøre det, at motoren tror, at sugeren er koblet til hele tiden, fordi at den ikke kan suge nok luft igennem luftfilteret. Og nu laver jeg lige selv en pakning lige før til det der skrammel der.
Og nu vil jeg så lige prøve lige at se, om jeg kan selv lave et nyt luftfilter. Which? Det, som jeg vil prøve at gøre, er nemlig at prøve at bruge en del af det her gamle luftfilter til at lave et nyt med. Det lyder måske lidt tosset og åndssvagt, men hvis ellers det lykkes, det jeg vil prøve her, så har jeg nemlig sådan noget sjovt til at lægge, så jeg måske kan lave 20 nye luftfilter til den her. Helt gratis. Igen, fordi jeg samler en masse lort med hjem. Og det, som jeg vil forsøge at gøre, det er, at jeg vil skære alt det her gamle papmateriale, eller det her, af den her. Måske ved at prøve at skære i den kant, som er lige her, hvis man ellers kan se det. Fordi det, jeg er ude efter, det er at bruge det her bagsiden af den her, hvor det her metal er i, og den her gummikant rundt her. Fordi at den der gummikant, den skal jeg bruge for at få tykkelsen af filteret til at passe. Nu skal jeg lige have drejet skærmen her, så jeg selv kan se noget. Fordi nu når filterkassen den kommer og bliver sat på, så ligger den her nede i den her hak, og så lukker ind her. Det er bedre at se det omvendt fra den anden side af. Og så når filterkassen den lukker ind her, så er der sådan et mellemrum her, hvor det der blå fis på filteret det ligger. Og jeg er sådan rimelig sikker på, at på en eller anden måde, så skal det nok lykkes for mig at gøre det der trick der. Ellers, så har jeg måske en helt anden mulighed for at kunne gøre det. Fordi på en eller anden måde, der skal nok få det til at virke. Og yes, det kan I så se i den næste del.